Hej og velkommen til denne video. I dagens video kommer jeg til at lave nogle sider i Write This Journal. Hvis du ikke ved, hvad Write This Journal er, så er det en bog af Kai Smith. Og det er en bog, hvor du skal være kreativ og finde nogle opgaver ud. Og nogle af opgaverne kan godt være lidt klamme, eller ødelægger bogen eller noget. Men så skal du bare gøre det og lægge din perfektionistisk side på hylden, lige mens du laver det. Men ja, det er lidt omkring bogen. Så er det lidt omkring, hvad jeg gør. Jeg tegner meget og gør det lidt mere kreativ, fordi det er det, jeg godt kan lide at lave. Men ikke fordi jeg er verdens bedste kunstner, eller noget, jeg nyder bare godt at gøre det. Så du skal ikke forvente verdens bedste kunst. Men jeg tager med på rejsen for at blive bedre. Og ja, men lad os egentlig bare gå i gang med at lave de 3 opgaver, jeg har sat til side til dagens episode. Nu er det så Voice Over Me, der tager over. Nå, lad os komme i gang med Write This Journal. Så får man min bog frem, og så nu skal vi bare vælge den første side i den allerførste episode. Som du kan se, er jeg allerede godt i gang med den. Men der er stadig rimelig mange hvide sider. Så der er nok til, vi kan lave en serie ud af det her. Nå. Hvis du har en idé til en side, du synes, jeg skal lave, så kan du skrive ned i kommentarfeltet. Og så kan jeg se, om jeg har lavet det foran, og hvis jeg ikke har, så kunne det være, at den kommer med i den næste video. Så nu skal vi bare have fundet den side. Okay, nu har vi fundet den. Bind et stykke snor fast med bogen, sving den vildt og lad den ramme væggene. Så lad os egentlig bare komme i gang med lige præcis det. Jeg begyndte med at lave snoren, og det gjorde jeg ved at flette 3 snore frem. Og jeg fandt nogle påskefarver, fordi det var tæt på påske. Og det kan man også godt se med den måde, jeg vælger at designe siden på, at jeg har tænkt påsketema ind i det her. Så nu skal jeg bare flette det. Og det er ikke fordi den blev så pæn, men jeg blev rimelig tilfreds med den flætning, jeg har lavet. Men det der tape, du kan se, jeg har tapet flætningen fast med, det blev ved med at pille af. Det var simpelthen ikke stærkt nok. Så jeg blev bare ved med at putte mere tape på og bare sidde og trykke det ned. Så det var lidt irriterende. Der kunne du også se, at den faldt ud. Nå, nu bytter vi knuden, og nu er vi så færdige med den flætning. Så nu skal vi lige se den. Nå, nu kan du godt se, at jeg har tænkt påsketema ind i det. For jeg tegnede en kanin med nogle påskeæg og noget baggrundagtigt. Jeg valgte bare at sætte ned, og det her kan du se, at jeg strugglede til at putte den der flætning ind i bogen. Så jeg valgte bare at gå i gang med farvning. Og så kunne jeg tage flætningen bagefter. Og du kan se, at jeg ikke har gjort opgaven endnu. Den gør jeg til allersidst, for så, når jeg så putter snort på, så ødelægger jeg tegnene siden af. Så nu kan du bare se mig farve, og jeg valgte kaninen skulle være sådan en brunlig farve. Og du kan godt se, at jeg skifter outfits, og lige der har jeg faktisk mere tøj på, men det snakker vi ikke om. Men det er fordi, at det har taget mig flere dage at lave den her tegning, og det er fordi, så lang tid tog den. Og så er det ikke fordi, jeg bruger så lang tid per dag, fordi jeg har også andre ting, jeg godt vil nå, end at sidde her og tegne, selvom det er meget hyggeligt. Og hvis du har tips og tricks til, hvordan jeg skal lave en YouTube-video i fremtiden, så må du godt skrive det ned, fordi jeg er rimelig noob til det her. Nu kan du se mig struggle, men min mor fandt noget lue, og så vendte jeg bare puttede det på, og så jeg blev rimelig tilfreds med den. Så jeg vil sige, at det var en succes. For i dag. Og den lyder sådan. Dæk den side med tape, lav dem så lad os egentlig bare komme i gang med lige præcis det. Jeg valgte sådan nogle hav-tema, fordi jeg vand-tema. Okay, nu skal jeg vandfarvet tema ting. Nå, og det er fordi jeg havde lyst til at lave sådan en hav-tema. Og det ved jeg ikke, det fik jeg bare sådan et vibe med, og det synes jeg bare, jeg skulle lave. Så nu kan du se mig tape. Og du kan se, at jeg bliver sådan lidt mindre ligeglad, om den kommer over på den anden side. Fordi jeg tænker, det kan jeg dække. Men jeg fandt jo så ud af, at det så ikke var så dækkelse. Nå,
Nu klipper jeg så det ekstra tape af. Og det var lidt svært, for jeg var bange for at klippe i siden. Men så gør jeg bare præcis det samme over på den anden side. Det eneste er, at de matcher ikke helt op på grund af den der blob, altså opgaven er der. Og derfor matcher det ikke helt op. Og det er sådan lidt irriterende, men ellers går det fint nok. Og du kan se, der er 2 tape, hvor jeg bliver ved med at skifte imellem dem. Så jeg lavede et bestemt mønster, og så hver gang jeg nåede til den slags tape, så skiftede jeg mellem de 2. Og det er fordi, jeg opdagede midtvej, jeg fandt den der tape, og jeg var sådan, ej, det skulle have brugt. Men så gjorde jeg bare det her i stedet for. Nu klipper jeg så den af på den anden side, og så nu skal vi så lave nogle ekstra tegninger. Den første idé var, at jeg skulle lave en fisk. Det fandt jeg så ud af, at det var jeg ikke så god til. Så jeg gik over til at lave en havfrue. Den der havfrue, den er lidt, jeg ved ikke helt, hvad der skete på hånden, og det blev helt galt, da jeg så begyndte at line den op, så jeg startede forfra med tegningen. Den gik faktisk rimelig godt. Jeg kunne rimelig godt lide den. Outlinen blev stadig lidt wobbly, men ikke så slemt som den før. Og så tegnede jeg på ansigtet, og så tænkte jeg, lad os bruge vandfarver, vandkridtagtigt noget. Men det havde jeg ikke lige tænkt over, at det papir, jeg havde brugt, det er printerpapir. Så det var rigtig tykt, så det prøvede jeg også bare lige sammen. Så jeg gik over til at tegne bobler i stedet for. Og da jeg sådan tegnede udnummer-tapen, der fandt jeg ud af, at det faktisk var nemmere at tegne det i hånden. Og så farvede jeg bare nogle bobler. Og så tænkte jeg, at det ville blive for tomt, så jeg tegnede også en, hvad hedder det? Nu har jeg bare lige mistet ord, men I kan se, hvad jeg tegner. Det er rimelig lige til. Så puttede jeg Mod ovenover, og lavede det tør, og så klippede dem ud og puttede dem i min bog. Og det der Mod er til at beskytte farvning. Nå, jeg blev rimelig tilfreds med den her. Det eneste er, godt ville have puttet lidt mere design på. Men ellers kunne jeg meget godt lide den. Sidste opgave for i dag, det er at lave en girlande. Og så har man ligesom fået nogle papirstrimler til at lave den her girlande. Så lad os egentlig bare gå i gang med det. Jeg startede med at klippe de der ud, og det gik rimelig fint med de yderste. Så dem klippede jeg bare lige ud i de der strimler. Men den inderste blev altså, rev jeg ud, for den kunne jeg ikke finde ud af. Så klippede jeg, og så fandt jeg ud af, at den var en lang og en kort. Og så fandt jeg nogle regnbuefarver. Og så tænkte jeg, at jeg skulle lave nogle mønstre. Og jeg startede med de korte, så jeg lavede bare et mønster. På den side, hvor der ikke var de der striplede linjer på. Og så farvede jeg dem bare, og så valgte jeg at lave et forskelligt mønster på hver. Så det gik jeg bare lige i gang med. Og der var nogle af scener, hvor jeg kommer til at gøre det på den forkerte. Og den grimmeste, det er helt klart den der lysegrøn, for jeg ved ikke helt, hvad der skete for farven. Det blev bare sådan virkelig gulig. Det blev virkelig grimt, men alle andre kan jeg sådan rimelig godt lide. Og på den penge, det var der, hvor jeg kom til at gøre det på den side. Ved de lange, der valgte jeg bare at farve den i den hele farve. Og det kunne jeg rimelig godt lide. Og så, da jeg var færdig, begyndte jeg at lime dem sammen. Men det lim gad bare ikke holde, så begyndte jeg at putte tape i stedet for. Og mønstret går på, at den helt farvet, og så den farve, hvor mønstret passer sammen. Og det bliver bare ved med. Og den faktisk med at blive lang. Til at starte med var jeg sådan lidt, hvad nu hvis bliver den ikke for kort, og bliver den ikke vildt kort, men det gjorde den ikke. Hvorfor kom det ikke? Så for at gøre den side, opgavesiden lidt mere spændende, så begyndte jeg at bruge sådan nogle kridt-agtigt, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Kridt, og så lavede jeg bare en regnbuefarve, og blendede den med mine fingre. Og det gjorde jeg bare hele vejen over. Og du kan se, at jeg putte papir under, fordi jeg gad ikke have det over på den anden side. Grunden til, at jeg ikke pyntede den anden side, det var fordi, at opgaven på den side, det var en, man skulle klippe ud og bruge. Og så tænkte jeg, at det kunne være lige meget. Det ville ikke passe. Men så farvede jeg bare den der side. Det blev lidt rusty, som I kan se, men jeg kan rimelig godt lide det. Og så blendede jeg det lidt mere ud. Og så puttede jeg Mod på, for at det skulle fedt ud i min bog. Og så med det der Mod, der havde set, at man godt kunne lime med det, så jeg brugte den bare til at lime min girlande på. Og det gjorde jeg bare lige, og så lod jeg det tørre. Og her er den side blevet rimelig tilfreds, men efter man lukker bogen, så ender det så med at blive rimelig fladmast. Men ellers skal jeg rigtig godt lide den. Det er hurtigt også at lave. Det var de sider for dagens episode. Så jeg håber, du har nydt det, og så ses vi bare i næste episode.